så kan man gå ind på fanen, der hedder effektivitet.de. Og her vil vi se live værdier for, hvordan har den her maskine performet i dag. De er delt ind i antal producerede emner per minut, hvordan det svinger op og ned, og det svinger jo selvfølgelig i forhold til, hvordan maskinen kører, hvornår har vi haft stop på systemet og pauser i produktionen selvfølgelig. Dataene bliver opdateret live på vores view her. Vi kan se, at hernede for neden er de her OEE-tal, som jeg talte om tidligere, beregnet. Det vil sige, at vi har vores kvalitet. Vi har ikke nogen kasserede emner i den produktion, vi har lige nu, så derfor er vores kvalitet lige nok lige præcis 100. Vores performance ligger lige nok det på, der kan vi se, at der bliver den justeret, 91,7%. Så det kører faktisk ret godt lige nu med performancen. Vores availability i forhold til, hvor meget stop vi har i forhold til den totale drifttid, der ligger vi også faktisk ret godt på 87%. Det gør, at vores OEE lige nu ligger lige under 80%. Det er faktisk super godt kørt, som det kører lige nu. Vi kan jo se her, at skærmen er delt op i to områder. En grøn og et gult område. Det er jo de to skift, vi sådan set har lige nu her. Og lige nu kigger vi på hele dagen på tværs af de to skift. Jeg kunne selvfølgelig også vælge at gå ind og kigge på kun det første skift, hvor vi så ligesom kan zoome lidt ned i dataen og se, hvordan har det kørt. Og jeg kan selvfølgelig gå op og kigge på, hvordan kører det næste skift. Nu vil vi først lige starte på det næste skift, for det startede her klokken 2, da vi gik i gang med webinaret.